Hej, jeg hedder Nana. Jeg er 19 år, jeg er fra Rovers Corners testteam. Jeg har løbet i mange år, og jeg har været dansk mester på både senior og juniorplan. I dag vil jeg fortælle om min test af Moving Comfort sports-BH'en, som jeg har testet igennem et par måneder nu. Det er en rigtig god sports-BH med en masse støtte. Jeg har både løbet lange ture og korte ture, og altså hurtig træning og langsom træning og lidt styrketræning. Det var, at den var meget flot og fancy med nogle flotte farver. Og så den også ud til at støtte rigtig godt, og det gør den også. Den har en rigtig god støtte, og i forhold til andre sports-BH'er, så holder den her støtte. De fleste sports-BH'er, de kan godt miste støtten efter bare nogle måneder, men det gør den her. Den støtter virkelig godt, og jeg vil også anbefale den til nogen med stor barm og sådan mellemstore bryster, fordi den er virkelig god. Og der er mange, der bruger 2 sports-BH'er på, men det behøver de altså ikke ved den her. Jeg vil helt sikkert købe den igen, eller købe flere af den, fordi både fordi det er ikke sådan en, der bliver slap i elastikken eller noget, som de fleste andre sports-BH'er kan lide, men samtidig så er jeg også bare blevet så glad for den. Det er kun den, jeg har løbet med de sidste par måneder.